kan det? Det tror jeg godt, du kan, Jesper. Det kan ikke ligefrem bedre, jo. Det så sgu godt ud. Spændende at se, om man kan se flyet på filmen herhjemme. Ja, nu prøver jeg lige at komme og lave den over her. Det ser altså godt ud. Det er et fedt lille fly. Ja, meget sjovt. Net flyvende. Der er godt nok en video, hvor der er to mænd, der kæmper for at få den op. Er det rigtigt? De når næsten at smadre den, inden de får den op. De må have lagt forkert tænkepunkt i den. Det går endda vildt ned ad bakke, der ja. Hvor de står, så... Vi har det samme problem, vi havde med højderoret. Det var værre. Er det ikke galt nok? Ja. Jeg skal prøve at skifte den servo en dag, så vi lige kommer lidt mere punch i den. Den er altså ikke særlig stærk. Ja, det er, ja. Er det en landing? Ja. Så er en fordisse her. Kan den godt tage lodret? Nej, det kan godt være, at det stinder lidt af. Ja, lige der. Den klarer sgu da godt. Ja, det var fra tomgang af, jo. Ja. Du skal give den lidt gas i svingene der. Ingen gang til, siger du? Hvis jeg måske lige give den lidt gas i svingene. Ja, for søren. Går ikke en tipper. Du tør godt være over ved træerne, kan jeg se. Der er ikke noget med den her. Jeg ved ikke, hvorfor fanden der går galt med den anden der. Det må være turbulens. Den ikke kan lide. Du har ikke fået lavet vinge endnu på den? Nej, desværre. Jeg skal ikke lige have tid. Jeg arbejder nu, når jeg skal lige på en loop. Nej, nu skal du i hvert fald mod venstre. Sådan der, så er den over med os. Jesper, det var sgu rigtig godt. Det er også lige bare.